at jeg har en stab af pisse dygtige medarbejdere, som hjælper mig til at få det her program til at køre. Uden dem var jeg ingenting. Vi kan lige så prøve at se mine dygtige medarbejdere. Dybt koncentreret, engageret i mit arbejde. Hey, jeg er lige ved at lave noget. Pisse dygtige folk. Og ligesom for at vise, hvor meget jeg sætter pris på den faste stab, så vil jeg nu kåre den medarbejder, som jeg synes har ydet mest på mandrillen. Den medarbejder, som har støttet mig og givet en skalle, når det behøves. Og vinderen af medarbejderen står inde i munden. Hans navn er, den bedste medarbejder på mandrillen er McGregor. Hey, hey, hov. Hey. Prøv lige at være pure, McGregor. Gud. McGregor, sæt dig ned. Ja. Velkommen til McGregor, og tillykke med... Det udtales McGregor. Hvad siger du? McGregor. McGregor? Nej, McGregor. McGregor. Næsten McGregor. McGregor. Ja, i hvert fald McGregor. Du har vundet, og det er jeg bare glad for. Jeg var ikke i tvivl om det med dig. Du har været en fantastisk støtte. Du er måske min bedste lyd. Det der, du er fantastisk i hvert fald med din hele måde, du står for sminke... Ikke sminke som sminke på den led. Man kan sige, tale på den måde, som producer, assistent type... Nej, det er mig, der er frotté-dekoratør. Frotté-dekoratør, det er også der... Det udtales frotté-dekoratør. Hvad gør det? Det udtales frotté-dekoratør. Ja, men det er også det, jeg mener, frotté-dekoratør. Det er det der producer, at frotté-dekoratør. Tillykke med titlen i hvert fald. Og frotté-dekoratør. Hvad er det lige det her? Prøv, du skal sige det med dit egen ord, jeg ved det godt. Prøv at sige det med dit egen ord engang. Prøv at sige, hvad er det? Det er, hvis du nu, når du skal bruge noget af frotté. Ja, selvfølgelig. Så er det mig, der bygger det til dig. Det er nemlig rigtigt, og for eksempel, der kan jeg jo tænke på en ting, som jeg brugte i frotté, det var da jeg havde lohals i frotté. Er det så dig, der har lavet den? Nej, ikke lige den der. Nej. Det har du ikke lavet? Hvad er det så, du har lavet? Jeg har lavet jeg har lavet sådan en håndklæde til dig, som der ligger. Du har godt nok ikke skulle bruge det endnu. Nej. Men du sagde, at det er godt at have. Det skal nå at være med i et eller andet. Så er det klart, hvis så du skal bruge det. Og det har du stået for. Ja. Meget flot. Tillykke med det. Det frotté-håndklæde, det skal jeg bruge. Det ved jeg. Og du skal have en pris, McGregor. McGregor. Du skal nemlig have mandrilplatten. Ikke? Sådan ser det ud. Værsgo, McGregor, og tak for alt det frotté, du har lavet for os. Det er flot, det er. Ja. Altså, mandrilplads. Nej, nu skal du ikke strege det ud, mand. Ja. Nu ødelægger du munden. Nej, nu ødelægger du den. Nu er den helt ødelagt. Hvorfor står der tør det af? McGregor. Kan lige så godt tage det helt af. Så, og nu har frotté-håndklædet også været med. Så er det overstået. Tillykke. Vi skal videre.